I den her video, der vil jeg fortælle lidt om, hvad stamceller er for noget. Stamceller, det udgør selve grundstenene for mennesket. Det er alle cellers forfar, hvis man kan sige det sådan. Men for at kunne forstå bedre, hvad det med stamceller det egentlig går ud på, så er vi nødt til at starte med begyndelsen, nemlig befrugtningen. For når en ægcelle møder en sædcelle, så smelter de sammen og bliver til en såkaldt zygote, altså en befrugtet ægcelle. Og den celle vil nu begynde at dele sig, og processen den kan man se her på figur 1. Det starter med det befrugtede æg her, som så efter cirka 3-4 dage deler sig til en 8-cellet organisme kaldet morula. Og morula det bliver senere til en blastocyst, og fra blastocystens inderste celler, som man kan se her, der vil selve fosteret så udvikle sig fra. Mens de yderste celler her rundt om, de vil blive til moderkage og fosterhinde. Hele den her proces, den kaldes mitose, altså udviklingen fra zygote til menneske. Og de her celler, som man kan finde i det befrugtede æg her, de kaldes for embryonale stamceller. Og stamceller, det er celler, som potentielt kan udvikle sig til en hvilken som helst slags celle i kroppen. Man kan se dem som de første 16 celler i et fosteranlæg, og de kan blandt andet blive til blod, eller nerve eller hudceller. Og der findes stamceller i det befrugtede æg, men faktisk også i navlestrengen på nyfødte. Og derfor så kan man faktisk isolere stamceller efter en fødsel og undersøge dem, uden at skulle gribe alt for meget ind i naturens gang. Vores stamceller de er ansvarlige for at danne nye celler og vedligeholde vores væv. Så derfor så forskes der også i stamceller, så man kan undersøge muligheden for eventuelt at kunne danne hele organer eller erstatte beskadiget væv ved hjælp af stamceller. Der findes forskellige typer af stamceller, som man kan se her på figur 2. Der er blandt andet den totipotente stamcelle her, som kan udvikle sig til alle slags celler, og derfor har det muligheden for at kunne danne et helt menneske. Så er der den pluripotente, som også kan udvikle sig til alle slags celler i et udviklet foster, bortset fra moderkagen, navlestrengen og fosterhænder. De kan altså ikke danne et menneske alene, ligesom den totipotente heroppe. Så er der en multipotente stamcelle, som ikke rigtig kan udvikle sig til alle slags celler, men nogle få beslægtede, som for eksempel forskellige typer blodceller eller knoglemarvsceller. Den slags celler kaldes også for voksne stamceller, fordi det er stamceller, som man finder i voksne mennesker og ikke fostre. Og de kan for eksempel udvikle sig fra knoglemarvsceller til forskellige slags blodceller, men de kan altså ikke udvikle sig fra knoglemarvsceller til for eksempel hjerneceller. Så er der den unipotente, som er i stand til at dele sig til flere af den samme slags celle. De forskellige typer stamceller, som jeg lige har nævnt, de tilhører kategorien mange muligheder, fordi de har evnen til enten at formere sig eller udvikle sig til flere typer celler i kroppen. Her i kategorien for få muligheder, der finder vi så den spermatogene stamcelle, som altså kun kan blive til sædceller. Men når man har med stamceller at gøre, så er der jo også en masse etiske problemstillinger, der gør sig gældende. Det er jo menneskelige celler, som man bruger, og tanken om, at man ligger og roder med et potentielt foster, det kan egentlig virke ret frastødende. Der kan være spørgsmål om retten til liv, for eksempel. Nu har vi jo en lovgivning, der siger, at man højst må holde liv i de her embryoer i 14 dage. Men er det alligevel moralsk at skabe de her anlæg for mennesker, for så bare at terminere det igen, kunne man spørge om. Der er selvfølgelig også dilemmaer om, hvor meget man kan tillade sig at lege Gud i det hele taget, så at sige. Så noget som racehygiejne og en slags DNA-designet mennesker kan pludselig også blive en realitet. Og så er der ideen om at blande forskellige arter, som også kan virke meget anstødelige og uetiske. Men der er selvfølgelig også gode ting med forskning i stamceller. Man kan, som jeg nævnte tidligere, vælge at bruge stamceller fra navlestrengen, i stedet for at bruge fosteranlæg fra reagensglasbefrugtning. Desuden kan man ved at undersøge stamceller fra foster ved det, der hedder prænatal diagnostik, finde ud af mere om risikoen for kromosomfejl eller alvorlige sygdomme. Og der arbejdes jo også på at finde en løsning på, hvordan man kan gøre embryonale stamceller fuldt ud differentieret, så de kan bruges som terapeutiske celler, altså til at erstatte syge eller døde celler i et menneske. Så stamceller er altså utrolig brugbare i sygdomsforskning,
Og måske kan de også løse nogle medicinske mysterier, så vi kan blive bedre til at bekæmpe dødelige eller kroniske sygdomme, som f.eks. kræft eller diabetes.